Det, som jeg sagde, den gruppe, som jeg leder, findes over på Institut for Fysiologi og Biofysik, som det hedder over i Universitetsparken, lige midt i de gule bygninger. Der har vi et lille laboratorium, hvor vi undersøger hjerneceller, som bliver taget ud fra nogle mus eller nogle rotter, og så kan man måle deres elektriske signaler. Og man kan stikke mikroelektroder ind i deres celler og få de her elektriske nerveimpulser. Og dem kan man jo så undersøge i detaljer, se hvordan de genereres, hvordan de påvirkes af forskellige lægemidler, eller i forskellige sygdomssituationer, hvor man kan efterligne sygdom hos mennesker. Og det er sådan en typisk optagelse, når man har taget et lille stykke hjernevæv ud i en skål. Den kan holde sig i live et par timer fra en rotte her. Man kan stikke en mikroelektrode ind og få de her spikes, eller aktionspotentialer, som det hedder. Og der kan I se forskellige typer celler, har ligesom deres eget, skal vi sige, fingeraftryk. Nogle de er nogle sløve, nogle. Det er sådan en såkaldt pyramidecelle oppe i hjernebakken, mens den herovre, den er mere en hissifætter. Det er sådan en, der hedder en interneuron. Den kan skyde meget, meget hurtigt, og I kan se, den kører ikke træt, i modsætning til den anden dovne herovre. Så der er altså nogle forskellige fingeraftryk, vi kan studere. Og jeg fandt, synes jeg, et flot eksempel her fra en forskergruppe i London, fra et meget fint universitet, der hedder University College London, eller UCL i forskerslang. De har stukket fire af de her elektroder ind i sådan et stykke hjerne fra en rotte. Og I kan se, så er de fyldt sådan en selvlysende substans i de her pipetter. Pipetterne de er ligesom antydet ved de her fire stænger, der går ud, og så har vi altså de fire hjerneceller her, eller pyramideceller, der sidder ved siden af hinanden, og så bliver det så drejet rundt her i 3D. Der er altså nogle cellekroppe og så nogle fangarme eller udløbere, som de så bruger til at kontakte hinanden. Men det man altså kan med de her elektroder, det er dels at måle de elektriske forhold, men også jo så, som man ser her, fylde substanser ind i cellerne og visualisere deres struktur, samtidig med at man måler deres funktioner. Og det man så kan jo, det er at studere, hvordan de her udløber eller fangarme, hvordan de lige så stille ændres deres form. Og faktisk i løbet af sådan et forsøg kan man se, at de her de kravler rundt op i vores hjerner, havde jeg sagt. De danner sådan nogle små paddehatte, der stikker ud af spines, så de bliver altså stukket ud og trukket ind over nogle minutter, og der bliver dannet, der kravler en fangarm forbi og danner en kontakt til en anden celle. Så det er meget, meget, man har ligesom indtryk af, at det er sådan en computer, der bare ligesom er skal vi sige, hardwired. Men altså, der er en kolossal dynamik fra minut til minut op i vores hjerner. Og det er jo meget fascinerende. Det er noget, man kan studere nu i nogle avancerede mikroskoper, hvor man kan også faktisk i det levende dyr sætte sådan et objektiv ned på hovedet og simpelthen se de her ting ske i real time. Så man får jo så indtryk af, at sådan nogle hjerneceller, de har altså en cellekrop. De har nogle udløbere af forskellige former for kabler. Og så endelig der, hvor to neuroner kontakter hinanden, der har vi nogle synaptiske kontaktpunkter. Og I kan se her er cellekroppen, udløberne, som kaldes dendritter, som er modtagestationer. Her er et kabel, der kaldes aksonet, hvor nerveimpulsen så suser afsted ned til det synaptiske endeområde, som sidder hernede. Og så kan man så spørge sig om, hvordan bliver nu det her, hvordan bliver det elektrisk? Fordi det er jo, hjernen anvender jo de her elektriske nerveimpulser til at sende besked fra celle 1 til celle 2. Og der skal vi have to ting. Vi skal have nogle pumper, og så skal vi have nogle kanaler. Pumpen den er meget berømt, fordi den blev opdaget her faktisk på det institut, hvor jeg arbejder, Jens Christian Skov, i 57, var det vist der, han publicerede det første gang. Og så fik han jo Nobelprisen i
97, altså 40 år efter. Og det han fandt ud af, det var, at der er nogle salte, der omgiver cellen, og der er nogle salte indeni, og der bliver altså pumpet natrium ud af cellen, og kalium bliver pumpet ind i cellen, de her to vigtigste salte her, altså Na+, natrium, og K+, kalium. Så for at blive elektrisk, så skal vi have pumpen til at skabe en ulige ionfordeling over cellemembranen. Og det næste, vi så skal have, det er nogle kanaler, eller de her små porer, som kaldes ionkanaler, som ofte er selektive for, om enten de røde kugler eller de sorte kugler kan gå igennem. Og nu er det altså så kaliumkanaler, der sidder her. Og nu er det taget fra en norsk kollegas lærebog, så det her det er ytside, indside. Der kan I se, at kalium så, det vil gerne derhen, hvor der er, fra hvor der er meget til der er lidt. Og det siver altså lige så stille ud af vores celler her. Og når man taber noget plus ind i cellen, så bliver den altså negativ. Så man får et, det man kalder et negativt hvilemembranpotentiale, som er cirka minus 60, minus 70 millivolt, når man nu stikker elektroden ind og tænder for udstyret. For så at få nerveimpulsen sat i gang, så skal vi have nogle andre kanaler sat ind i membranen, og de kaldes spændingsstyrede kanaler, typisk for natrium og kalium. Nogle, der kan åbnes og lukkes i en sekvens, der leder til nogle specifikke ionstrømme ind i cellen og ud af cellen. Og når man putter noget plus ind, så bliver den positiv, og når man tager noget plus ud, så bliver den negativ. Så det er faktisk ikke mere indviklet end det. Det er ikke det store raketvidenskab, det her. Og sådan en lidt mere realistisk billede af sådan en ionkanal er vist her. Typisk er de sammensat af nogle subunits eller nogle byggesten. Der kan være fire, eller der kan være fem, der er sat sammen i en ring, og så kan man altså åbne og lukke den her pore, og så få, hvad skal vi sige, natrium og kalium til at strømme henholdsvis ind eller ud. Og når man så er over i sådan et laboratorium, hvor jeg arbejder, så kan man tegne sådan nogle fine kurver, hvordan de her ionstrømme sker over tid. Nu har vi tiden ud af x-aksen her, det er meget, meget hurtigt. Det er millisekunder, altså tusindedele sekunder. Vi har 1, 2, 3 her. Og den sorte, det er altså det spændingsudsving, der kommer i cellen under det her såkaldte aktionspotentiale. Og den gule kurve, henholdsvis den røde, viser så, hvordan henholdsvis natrium strømmer, og hvordan kalium strømmer. Og I kan se, natriums strømninger sker her tidligt. Og så er der en lille forsinkelse, og så kommer kaliums strømning så bagefter. Så først strømmer natrium ind i cellen og gør den positiv, så strømmer kalium ud af cellen og gør den negativ. Og I kan se, den sidder og hviler her ved minus 60 millivolt cirka. Og så kan der være sådan et undershoot her, som ligesom giver den en lille pause, hvor den får sværere ved at fyre lige bagefter. Og det kalder man så en efterhyperpolarisering. Så her er det så målt i forskellige slags celler. Det findes også i muskelceller, de her aktionspotentialer. Og de findes også i hjertemuskulatur, hvor de så har forskellige udformninger. Men i sådan en typisk nervecelle, som den vi så før, der vil sådan et spike, det vil se sådan her ud. Det tager cirka et millisekund, og så er det altså overstået, og så kan det så suse ud af de her udløbere og nå de synaptiske kontaktpunkter. Hvor de så kan danne en besked fra celle 1 til celle 2. Og hvor hurtigt går det, når det nu suser afsted? Ja, det kan gå langsomt. Langsomt i det her tilfælde, det er 1 meter per sekund. Ligesom jeg viser her med den pointer, man ikke kan se i Danskernes Akademi, som optager herover. Eller det kan gå meget stærkt. 100 meter i sekundet, altså herfra over til mit kontor, på 1 sekund. Det er noget af det hurtigste. Ja, måske 120 kan vi også komme op på. Men det kræver så, at de her fibre, de ligesom er isoleret. Og det kan man sige, det er sådan en avanceret form for rullepølse. Jeg ved ikke, om I har prøvet at lave rullepølse med jeres mormor. Men det er noget med, der er to lag, der ligesom bliver rullet rundt om hinanden. Og på den måde kan man sige, at de her, hvis kablerne har den form for isolering, kan det altså gå meget stærkere.
Og hvis man nu taber isoleringen, som man ser ved nogle sygdomme, f.eks. sklerose, der taber man isoleringen, og så får man altså en afdæmpet nerveledningshastighed i vores nervebaner. Og det kan så give nogle problemer, at det går for langsomt. Jeg vil lige nævne et projekt, som vi har været involveret i, hvor vi dels har studeret de her nerveimpulser, og også hvordan celle 1 taler med celle 2 i de her synaptiske kontaktpunkter. Der er det nemlig sådan, at når det her nerveimpuls, der er vist med det her gule lyn, eller sol, eller hvad det er, eksplosion her, når det kommer susende ned til endestationen, så bliver det elektriske impuls oversat til et kemisk impuls, i og med, der bliver frisat nogle pakker med et signalstof, kemisk signalstof, som man så kalder en neurotransmitter. Transmitter, i det her tilfælde, er det et eksempel på en transmitter, der hedder acetylkolin, et, som kroppen bruger, når nerver forbinder sig til vores muskler. Så får vi altså et susende nerveimpuls her, og så får vi et kemisk frisætning af et signalstof, der så kan påvirke celle 2. Så det, man kan gøre nu rent teknisk, når man vil nu studere sådan en rot eller en mus, det er, nu er det en mus her, men rottens hjerne er meget tilsvarende, kan man sige. Man tager hjernen lige så forsigtigt ud af musen, skynder sig at putte ned noget iskold saltvandsvæske, der så bliver boblet med noget ilt, og der får den noget sukker også. Og så kan sådan en hjerne der altså holde sig i live 2-3 timer. Og det vi så gør, det er, at vi putter den ind i sådan en avanceret rysteskæremaskine. Lugtekolben her, den fjerner vi, så begynder vi så at slice os ind her. Og når vi når cirka, ja, skal jeg vil sige, det blå punkt 2 her, så får vi sådan et tværsnit, der kunne se sådan her ud i musens hjerne, hvor vi har det lidt mørke grå her, det er så hjernebarken, og så har vi den her flotte tingest herinde, som hedder hippocampus, som er meget vigtig for vores hukommelse og indlæring, og også vores følelsesliv. Og det er den, man forestiller sig forandres, for eksempel ved depression og ved Alzheimers sygdom. Hvis man får problemer med hippocampus, så kan man altså se det på, at det giver symptomer. Her er vist en af de her mikroelektroder i sådan en scannings-elektron-mikroskopi-billede. I kan se, at spidsen er cirka 2 mikrometer, altså 2 tusindedele af en millimeter. Så hvis vi tager de der glaspipetter og stiller op ved siden af hinanden, så kan vi altså have 500 på 1 millimeter, hvis de står lige ved siden af hinanden. Den stikker man så ind i cellen, og kan man så måle de elektriske impulser. Det vi har arbejdet med på det seneste, et samarbejde med Center for Psykiatrisk Forskning i Risskov på Psykiatrisk Hospital, det er en rottemodel af depression, altså psykisk depression. Det kan efterlignes i rotter, og hvordan gør man det? Jo, man får fat i nogle helt almindelige rotter, og så begynder man at stresse dem lige så forsigtigt. Det kan være forskellige ting. Det, der er bare vigtigt, det er, at det er en form for mild, uforudsigelig stress. Og det giver altså så i en del af rotterne en depressionslignende tilstand, hvor de går hen i et hjørne og sidder og surmuler. Og hvad er det for nogle stressorer? Stressors, det kan være, at man tænder og slukker lyset, man tager deres vand væk. Men det er tilladt alt det her, vi har tilladelser i orden. Dyreforsøgstilsynet, de er jo meget efter, at alting foregår korrekt. Det kan også være, at man bytter om på nat og dag. Eller man sætter en dominerende han ind ved siden af den. Det kan de ikke lide. Når der kommer en, som truer dem på en eller anden måde i deres domæne, en dominerende han eller en anden han, og sætter den ind bare sådan lige i, man kan se den over hjørnet,
Det stresser dem altså. Og det kan man måle ved, at deres kortisolspejl, altså deres stresshormoner, simpelthen går helt op i loftet. Og når man bliver ved med det i en 3 ugers tid, så er der, ja, måske lidt som hos mennesker, cirka halvdelen af dem går ind i en depressionslignende tilstand. Og hvordan ved vi det? Jo, vi tester dem på noget, de rigtig godt kan lide. Og hvad kan en rotte godt lide? Den kan godt lide at drikke sukkervand. Så man tager en flaske med noget sukkervand og ser, ja, det slupper de jo i sig som regel. Men efter de her, som ugerne går med stressen, så cirka halvdelen af dem mister altså interessen, eller delvis interessen i at drikke sukkervand. Og det er så et symptom, man kalder anhedoni, som er en vigtig komponent af depression. Altså man mister glæden til ting, man normalt holder af. Det man så kan gøre bagefter, det er at behandle dem med antidepressiv medicin eller elektroshock, som man også gør hos deprimerede patienter, og så kommer de altså tilbage i deres sukkervandsnydelsesindtag. Så man forestiller sig, at den her model, den på en måde efterligner i hvert fald visse aspekter af depression hos mennesker. Og det vi jo så gør, vi får rotterne, tager deres hjerne ud lige så forsigtigt og laver de her snit, som jeg beskrev. Og så kan man sige, hvordan er nu hjernecellerne fungerende? Lad os nu sige det her vigtige hippocampus-område. Hvordan ser det ud med dem der? Og der er jeg nødt til lige at beskrive, man mener, at hjernens netværk, i hvert fald i hjernebarksområder, består hovedsageligt af, skal vi sige, to slags celler. Der er de her, jeg kalder arbejdsheste, som er de her lange pyramideformede. Det er de måske 80% af cellerne. Så har vi nogle færre, nogle 20%. Det er de her små lokale indskudsneuroner eller interneuroner. Og de bruger så hver deres signalstof. Det her bruger glutamat, som I kender fra det tredje koderi af en aminosyre. Og den her nede, den frigør et andet signalstof, der hedder GABA, G-A-B-A. Og man forestiller sig så, det er i hvert fald den model, man normalt arbejder med, at der er ligesom nogle arbejdsheste, der ligesom gør arbejdet. Signalerne skal afsted og så videre, og så er der ligesom nogle dirigenter skudt ind, som svinger en form for en taktstok, kan man næsten sige. Og der er nogle forskere, som har studeret specielt de her indskudsneuroner i detaljer. Jeg ved ikke, om I har hørt, Lundbeckfonden har en ny hjernepris til nogle prominente forskere. De siger, at det er den danske Nobelpris, men lad os nu se. Men den er lige blevet uddelt for første gang til tre meget prominente forskere fra Ungarn, der så nu arbejder i forskellige dele af verden. Og deres forskningsområde er præcis de her GABA indskudsneuroner. Og en af forskerne, George Busaki, han går meget op i, hvordan de her indskudsneuroner danner de rytmer, som findes i hjernens netværk. Men i hvert fald, hvis der går noget galt med dirigenterne, så kommer rytmerne ud af synk, om man så må sige. Og det vi så har fundet i den her situation, i den stressede, glædesløse rotte, som jeg har skrevet, det er, at de her dirigentceller, de delvis mister deres funktion. Her kan I se de normale spikes, eller de der potentialer, jeg snakkede om før, der suser afsted. Men i den stressede, glædesløse rottes hjerneskive, der er taget ud og lagt ned i mikroskopet, der kan man altså se, at nu er de holdt op med at skyde de her spikes. Når man så behandler den halvdel, der er blevet deprimeret, skal vi sige det sådan, med en daglig injektion af et antidepressivt stof, der hedder escitalopram, så vil man se, igen cirka halvdelen af dem, der var deprimeret, de bliver så, skal vi sige, sukkervandsmæssigt normale. Og saftsuseme, om ikke også deres celler, lever op igen, i hvert fald delvist. Så er der en halvdel, som ikke responderer på den antidepressive behandling. Måske lidt som man ser det hos mennesker. Så på den måde har vi et helt spektrum af forskellige undergrupper af rotter her.
som viser, altså nogen er modstandsdygtige for stress, mod stress. Andre er meget modtagelige. Dem, der er modtagelige, kan så behandles, nogle af dem i hvert fald, og så er der så det, vi kalder en behandlingsresistent gruppe. Så på den måde er det en god model, i og med, at den afspejler hele det her, skal vi sige, spektrum af forskellige undergrupper. Hvad sker der så? Når dirigentcellerne ikke fungerer, så får vi altså en påvirkning af hjernerytmerne. Og det forestiller man sig så, at det kan hænge sammen med de symptomer, som de nu udviser. Og det vi ikke forstår endnu, det er, hvorfor det her sker. Vi kan konstatere, at det sker, men vi ved ikke hvorfor, og det kan så blive basis for et nyt forskningsprojekt, der kunne tage sikkert et par år, men at finde ud af, hvad der sker inde i de enkelte celler. Er det nogle forskydelser i nogle salte, er det nogle ionkanaler, er det nogle proteiner, som går ind og forstyrrer og får til at blive holdt op med at skyde? Og når man så giver de her lykkepiller, såkaldte lykkepiller, hvordan kan det så få aktiviteten tilbage? Det er noget, vi ikke forstår, men det er jo selvfølgelig oplagt spændende at finde ud af, hvad der sker på niveau med de enkelte hjerneceller. Noget vi også overvejer, det er at give rotterne elektroshock, som er en meget effektiv behandling, så vidt jeg forstår, hos mennesker. Og se, når man nu gør det, sker der så det samme med de her? Er der nogen, som ikke responderer på elektroshock? Og ser man, at ligesom med de her dirigentceller igen lever op. Det vil så blive et fremtidigt projekt i laboratoriet. Så jeg kan se, at tiden er ved at være gået, så jeg vil bare konkludere, at set fra vores synspunkt, så er dyremodeller af forskellige neuropsykiatriske sygdomme meget ønskværdige og brugbare til at undersøge fine detaljer af nervefunktionen. Og vi kan altså prøve for i det mindste at afdække nogle biologiske mekanismer i hjernevævet, der for eksempel kunne ligge bag eller ledsage i hvert fald depression. Man kan tænke på, hvis man nu udpeger en mekanisme, der ligesom er gået galt, kan man nu finde et substans, som kan gå ind og skrue den rigtige vej, altså den plasticitet, som er blevet induceret til det dårlige, kan man sige, kan man få den plasticitet drejet tilbage til det normale, så man kan altså teste nye. Man kan formulere nye behandlingsprincipper, og man kan også teste dem. Og senere selvfølgelig er ideen, man så finder de mest lovende behandlinger og tester dem på mennesker. Og nu snakker vi et perspektiv på 10, 20, 30 år her, formentlig. Og så vil jeg bare sige tak for opmærksomheden, og så skal vi bytte til næste taler.